Hvordan det der beslag på, det skulle da snyd. Jeg tror, det er ud, hvad det er. Okay, jeg starter. Jonas, jeg har taget en løbe-t-shirt med. Jeg har taget et par benskinner med. Prøv lige at presse sammen på dine benskinner. Har du gjort det nu? Ja. Okay. Kast din løbe-t-shirt op og lad den anden på bordet. Ja. Prøv du at banke dine benskinner ned i bordet. Okay. Prøv at krølle den sammen. Så er det mig. Prøv lige at bide i dine benskinner. Bid i den. Ja, sig hvad de smager af. Hjælp det på det. Ja, hvad smager de af? Hvad smager benskinner af? Jeg ved ikke, det er der har bidt i dem. Det ved jeg ikke. Hvad skal vi finde på til spørgsmål? Du kan bare give op, hvis det er. Hvad siger du? Bare give op. Bare giv op. Tag den, og så sving den rundt, bare mens du holder den i hånden. Så får du ikke mere sving her. Okay. Ikke en benskin, du har, Jonas. Jeg tror heller ikke, det er en løb-t-shirt, du har. Kan du nå over Ja. muren? Klipklap. Det er fordi, du har spænding på, det skulle da snyde. Hvad er du med? Så vi begge har ret. Begge to har tabt. Vi begge to har vundet. Hvordan det der beslag på, det skulle da snyde. Jeg tror, det er ud, hvad det er.